Mit navn er Jørgen Parbo. Jeg er firedobbelt dansk mester i cykelcross. De sidste 10 år har jeg kørt som pseudo-professionel cykelrytter i USA og i Europa. Jeg er uddannet statskundskaber, og de sidste 2 år har jeg arbejdet som cykelstilinspektør og eventmager i Aarhus Cykelby. Og i den forbindelse kom jeg i kontakt med Northside sidste år. Og det er så blevet til, at vi i år arrangerer Bikeside, som er en udvidet oplevelse af cykelparkering, hvor det er muligt at få smurt sin kæde og pumpe sin dæk. Vi har nogle DJ's, der spiller op. Vi har nogle unge mennesker, som er klar på at fikse nogle cykler op, hvis folk tør aflevere dem til det. Så vi laver Pimp My Bike for folk. Så laver vi nogle små cykelworkshops. Det er blandt andet kommet derhen af, hvor vi skal lave en balcykel, som skal stilles til rådighed for de unge mennesker i Aarhus blandt andet de næste 3 år. Og balcyklen, det står for Bike Audio Love, som er en cykel, som kommer ud og laver gadefest til folk, til folket. Der vil vi gerne have, at folk kører nogle Spotify-playlister og hygger sig med vores smukke byrum og vores smukke parker her i Aarhus og laver en god fest i den gode ånd. Derudover så har vi Momfree, som udstiller noget cykelkæl. De skræddersyr både tøj og cykler til folk, og det bliver meget spændende at se, hvad det er, de har at præsentere. Det er lidt nyt i Danmark at lave den vinkel på cyklen, men den del af det skal vi også have med. Og i det hele taget, så rykker jeg lige lidt nærmere, for nu får man en lastbil. Så i det hele taget, så skal der så også være plads til vores by. Men i det hele taget, så går det lidt ud på, at vi viser folk nogle muligheder for, hvordan de kan leve mere bæredygtigt i hverdagen, og have større glæde ved at køre på deres cykler. Og hos os kan I finde tricksene til, at det bliver sjovt at køre på cykel hver eneste dag, og ikke bare sjovt, men også fedt. Så det er længere på literen, og med det store smil. Så vi glæder os til at se jer dernede, og lege med jer, og vi håber, I gider lege med. Fordi det bliver fest, og hvis for at det ikke skal være løgn, så kan I også lære nogle tricks på cyklen. Vi har nogle BMX'er, som også flyver lidt rundt i luften, så spænd hjelmen, eller lad være, og så kom ned og få nogle fede oplevelser. Vi ses.